Det legendariske opgør mellem Brøndby og FCK har aldrig handlet om ligaplaceringer og medaljer, men Allan Nielsen, hvad handler det så om? Altså Joachim, det handler om håneretten. Hvilke fans kan gå med oprejst pande? Hvilke fans skal krybe langs panelerne? Husk Joachim, rigtige fans er stolte fans. Åh, håneretten. Så primitiv, men samtidig så vigtig at have. Hvem tror, du vinder håneretten? Opret din konto på unibet.dk i dag og spil med på slaget om København. Rigtig god kamp.